Alle har prøvet at lave et play, der er så varmt, at man skulle tro, det var en ægte pro. Vi skal opleve nogle vanvittige plays i Fortnite, og du skal finde ud af, om det er en pro eller en random gamer. Det er det første spiller. Yes. Er det en pro eller en noob? Hvis I ikke har fundet ud af nu, så har jeg sat sig nogle ting på skærmen, så det er umuligt for Golden Jay her at se nogle navn, kill feed eller teammates. Hvad holder du øje med? Jeg holder øje med edits, og vi er på performance mode. Det har også meget at sige. Ja. Og imens du lige kigger her, så har du taget alt dit eget gamergear med her, ikke? Jo. Fuld luksus. For hver gang du gætter forkert, så bytter jeg det ud med noget af det værste gamergear. Jeg vil ikke engang kalde det gamergear, jeg vil kalde det biblioteksgear, bro. Og lover du, hvis du får nok udskiftet, så laver du en video med det. Jamen altså alt det lortegear, jeg giver dig. Det kan jeg godt sige, ja. Er det en aftale? Ja, det er det. Okay. Så var det her en pro, eller var det en noob? Jeg tror, jeg går med en pro. Jeg kan fortælle dig, at det her klip her, det var en noob. Fordi det er nemlig Vacant Chris med 14 subscribers på YouTube. Okay. Det, der sker nu, det er, at jeg tager din mus, og så får du en ny. Og det er altså den her, du skal lave en video med. Fordi det lægger hårdt ud din med nye muser. Og der er ingen knapper på siden, det Next. Skal nok blive godt. Du kommer i problemer allerede her. Er det en pro? Er det en noob? Mister du mere gaming her nu? Ingen ved det. Altså, det er nogle clean edits igen, og performance mode igen. Jeg kan lige den vurdere det på, ja. Performance mode. Jeg tror, jeg har et bud. Tror du, du har et bud her? Jamen, jeg tør næsten ikke. Okay, jeg går med pro. Du går med pro? Jamen, det gør jeg nu. Okay, du går med pro igen. Jeg kan fortælle dig, at du har gættet rigtigt, fordi det er queasy. Uh-huh. Det er en pro. Okay. Det er en pro. Bare rolig. Det er næste klip, det her. Det er et af de ældre chapters, skal jeg se. Ja. Ældre sæsoner. Ja. Der er ikke performance mode den der gang, men det ved jeg heller ikke, om var en ting den gang. Det var det ikke, kan jeg fortælle dig. Lige netop. Det var ikke en ting den gang. Så hvad tænker du her? Er det en pro, eller er det en noob? Jeg tænker... Skal du have skiftet dit gear ud til noget lort? Helst ikke, men jeg tror, jeg går med en noob, en random. Det er bare Anders. Det er altså en dansker. Hvad er Anders? Han er pro. Han er mega pro. Han har vundet rigtig mange. Jeg beklager. Nu tager jeg nemlig dit keyboard. Nej. Der bruger du et Apex Pro TQL. Et af de hurtigste keyboards i verden. Jeg kan fortælle dig, at det keyboard, du får, er ikke et af de hurtigste i verden. Den her. Jamen, det er den gal. Det er ikke nogen mekaniske taster, kan jeg fortælle jer. Og hvis den er helt galt, så kan man også bruge den her til at kigge. Så hvis den her virker, så hiver jeg frem i det her. Det er simpelthen næste klip her. Godt, der er vi pointen og the late game win. Ja. Performance mode. Det er nogle sene zoner. Vildt edit og peace control der. Ej, hvis jeg får den forkert. Den er svær! Jamen, det er den. Den er tricky, den der. Jeg har næsten lyst til at sige pro, men... Prøv at lægge mærke til, hvor meget healing han også har. Dobbelt healing. Hvem spiller med dobbelt healing? Jeg går med random. Golden Jay, jeg kan fortælle dig, at før der sagde du, at Anders han var en måske lidt en noob. Og nu siger du, at Thomas H. er en noob. Ej, hvor det betyder, går forfærdeligt. Jeg tager dit headset nu, dude. Ej, det er Golden Jay. Jeg bliver nødt til at stille ud nu, fordi du skal tjene nogle flere penge til noget nyt gaming gear nu. Er det her en pro eller en noob? Er det her Tom? Okay, er det en Thomas H.D., eller er det en random? Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Ja. Hvad for map spiller det her? Det ligner creative. Men måske hjælpe det lidt, det ved man aldrig. Nej, det ved man aldrig, ja. Jeg kan nemt blive throwet off. Ja. Hvem har tit mange creative clips? Der holder jeg med random. Du holder med der random? Der holder jeg med random. Okay, måske skifter jeg din musemod ud. Du har stadig ikke det. Du tager bare. Det her, det er bare en noob. Det er altså en, der hedder Baldi. Baldi med 58 subscribers på YouTube. Oh. Ja. Hvad lægger man mærke til her? Ja, det var et brutalt klip, det der. Jamen, det var et sindssygt klip, det der. Altså, det tror jeg ikke, mange på jordkloden kan lave der. Han tunneler sidevendt, imens han edder derfra. Ja. Jeg har lyst til at sige random, men jeg du har tror, lyst til at sige random. Jamen, det har jeg lyst til, men jeg ved ikke, om jeg skal ind til pro. Ej, jeg siger pro. Du siger pro. Jeg kan fortælle dig, at det er en pro. Okay. Så jeg skifter ikke din skærm ud. Det var godt, jeg ændrede. Fordi det er nemlig Booga. Den mand, der har tjent allerflest penge på Fortnite nogensinde i Premier League. Han vandt jo lige en turnering her igen. Ja. Han er illegal.
Er det en pro, eller er det en noob? Skal du miste endnu mere dit gaming gear? Skal du lave en video, der er helt skuffet med det her setup her? Det er godt igen. Vi er inde i creative igen, manden. Ja. Stabile edits. Ja, ja. One pump. Ja, jeg tror, du går med random. Du går med random her? Ja. Jeg kan fortælle dig, at nummer 7 spiller her er nemlig en noob. Det er nemlig Mango med 1750 subs. Altså den noob-spiller, vi har med, der har allerflest subscribers. Vi er nødt til den sidste her. Den allersidste. Og hvis du taber den ud i går, så nakker jeg din skærm. Og så bytter jeg den ud med den måske mest skuffet skærm, du nogensinde har set i din liv. Så skal der virkelig tænkes nu. Ældre sæson. Ældre sæson. Er det creative? Det er måske lidt creative. Der er lidt blandet. Ja. Blandet bold her. Ikke et særligt langt klip. Nej, det var et kort klip. Ui, vi er i problemer nu. Den skærm. Jeg kommer til at bytte din skærm ud med. Det er den her. Altså, jeg tror engang, den ved, hvad hertz er. Altså, den er så stødet, det falder man ikke. Den er over 10 år gammel. Og så er den fra det måske dårligste, man kan spille på. Så kan du fortælle mig, om det her det er en pro eller en noob? Jeg går med noob. Du går med det nu. Du går med den sidste spiller nu. Jeg kan fortælle dig, at den sidste spiller, det er Janis. En af de allerbedste spillere i hele verden. Og det betyder, at du skal lave en video med det her setup her. Tusind tak, fordi I har set med. Det her, det er dit final setup. Det bliver også interessant. Ja, det bliver et interessant game, der er lavet. Altså, du kan ikke spille med den her. Så knapper det på siden. Hvor skal jeg bygge nu? Ja, men det er det, du har derovre.